Hej igen til videoen. Jeg kom til at slukke for den anden før. Så, jeg sagde sidste gang, jeg skulle have noget vand i, som I ikke hørte. Så jeg starter lige med at sætte den her. Nu kan I kun se den der. Og det skal være koldt vand. Og det er varmt. Koldt vand. Det skal jeg have her. Det er nok. Så lukker vi. Så sætter vi den herhen. Trækker lige med. Så tænder vi lige for den. Jeg forstår ikke, hvordan man gør det her. Okay, så slukker vi den lige. Ja, det ved jeg ikke, hvorfor vi gjorde. Og så tænder vi lige. Så gør vi sådan der. Og begynder. Ja, godt. Så nu er den begyndt. Så skal vi bare lige vente lidt tid. Ja. Man skal spise nogle chips. Vi skal lige vente lidt lang tid, så. Wait. Please wait. Vi er ved at få godt på 2. Nu er på 2. Nu spiser jeg 4 planter. Den er på 4. Og den er på 3. Se, nu er den på 4. Det er den er ved at slå den på. Den bliver virkelig varm. Godt, nu er det færdigt. Nu skal vi bare lige have det der stads herovre. Okay, godt. Nu skal I se, at jeg hælder det ned. Så slukker vi her, og så skal vi bare lige have en tallerken. Jeg tænker sikkert hvorfor. For at vi kan få den til at dampe. Altså så det bliver sådan noget blødt stads. Så lægger vi den ovenpå her i lidt tid. Man skal lige gå rundt. Og lege med det her stads. Det er stadig blødt. Skal vi se, hvordan det går? Eller se, den ikke engang begyndte at gøre sig ud. Bare så I ved det. Hvis I ser den her video, så skal I ikke slukke den. Jeg lægger den lige ned, for jeg skal lige op på bordet. Ja.
se, hvad vi har fundet. Se, hvad jeg lige fandt. Candy King. Ja, der tager måske lidt tid. Det er min skoletaske. Og jeg har lavet en oplevelse der. Jeg kan ikke på det. Jeg har lavet kærestebrev med det. Jeg kan se mig på det. Det kan. Vi tager lige lidt ned, fordi der er lige lidt vand. Så vi lige hælde lidt. Men vi er faktisk nået langt. Se, den kan allerede begynde at gøre sådan noget. Jeg tænker, det er færdigt nu. Godt så. Jeg sætter den lige her. Igen.